og velkommen til denne her video, som er episode 3 af min Let's Play. Som I kan se, så har jeg fået min computer tilbage, og det er skønt af det. Så ja, lad os komme i gang. Og jeg har faktisk lige bygget mit hus færdigt heroppe, som I kan se. Så det er dejligt. Og vi skal lige have udhulet gulvet, og vi skal lige have... Det skal være i, hvad hedder det? I det der. Hvad er det hedder? Ja, birketræ. Skal vi bare lige have med en skål. Det udhulet det hele. Det er jo også spændende. Ej, det er måske lidt højt, så lige lyden lidt ned. Og så ser vi 20. Jeg håber, det går altså. Ej, det er stadig meget højt, synes jeg faktisk. Lidt længere ned. 10 så. Det var bedre. Så graver vi lidt her. Hvad fuck. Lige meget. Det gør lidt. Her det er fandme dejligt at få min computer tilbage, mand. Det er satme skønt. I stedet for den er væk. Kæft, men det var sådan 3 uger, eller hvad var det? Hvad fanden var det? 3-4 uger, hvor jeg ikke havde en computer der. Jeg var sådan, jeg har lige startet kanalen jo, så er det jo lidt fedt. Så kunne jeg så starte kanalen for at vente på at kunne lægge noget op igen jo, men så jeg lagde så selvfølgelig den der Bodil-video op. Slask. Bum. Hvor fanden er min? Jo, der. Jeg lagde selvfølgelig den der Bodil-video op der, så det var okay. Håber jeg, at de var glade for at den kom op. Haha. Sjov. Kom så. Det er bare slavearbejde der, mand. Kom nu. Og den her texture pack her, jeg elsker den her texture pack. Den kommer til at ligge nede i beskrivelsen, så I kan downloade den selv, hvis I har lyst til det. Fordi jeg synes, den her texture pack, den er mega fed. Jeg mener, den hedder, hvad hedder den? BD Craft, mener den hedder. Tror jeg faktisk. Jeg er ikke sikker. I må ikke hænge mig op på det. Men den kommer i hvert fald til at ligge nede i beskrivelsen. Så I kan downloade den. Så skulle bare det hele, I don't give a shit. Det er bare helvede op. Og så 3 hele tiden, men det er det bare slave. For fanden. Ikke en skovl. Sådan. Det er bare slavearbejde det her, mand. Kæft, for tager lang tid. Ej, ikke igen. Går vi videre. Og så bliver det rigtig dejligt, når det er så har fået lavet det. Sådan. Oh my god, det der er beautiful. Det er smukt. Nu skal lige det der væk. Og det der væk. Sådan. Og så skal vi lige 2 døre. Dum. Bum, bum. Og så siger vi. Men det er jo guld. Yeah. Dum. Så. Og så kan vi begynde at sætte ting fra mit andet hus over. Så vi kan få vores helt dejligt hus her, det er dejligt. Og min seng også. Jeg har lavet 2 senge. Så går det hele. Sådan. Så går vi ned. Og så tager vi workbenchen. Torchen. Og... det var sgu da med en pickaxe, man så gør det. Slam. Jeg kan finde ud af sådan der. Det bliver mørkt.
skal lige se, om den overhovedet er på, hvad hedder det, hvor man kan se det. Ja, difficulty normal. Okay, så er der monstre med. Så var det skulle jeg sikker på. Godnat. Sådan. Er det morgen nu? Det er dejligt. Med lidt morgen her. Ja, det er skønt. Og så står vi lige den der skide seng. Og hvad skal vi så? Og så skal vi lige have lavet vores. Og så kan man lave workbench. Så. Og så skal vi have dem der. Og så kan vi hænge der. Så skal vi selvfølgelig have noget kul i. Slam. Og så skal vi bare... ups. Så er det bare smadre alle tingene i her. Så kan vi lige koge mit mad. Klasse. Sådan. Så kører det. Klokken var lang tid tilbage. Og jeg har valgt at skære ned på de her videoer her, så der blev endnu flere afsnit. Så det var cirka 10-15 minutter deromkring. Så jeg håber, at det er okay, og at I kan forstå det. Og ja. Ellers så må I sgu bare leve med det, altså. Det er ikke noget at gøre. Så skal vi have en seng. Hvor kan den kan være? Den kan være der. Yes. Vi skal udenfor og have hentet noget halløjse. Jeg skal se, om vi kan finde en grotte eller sådan noget. Kan man ikke det? Yes. Jeg tror, jeg tager en jord med, så jeg kan komme op igen. Så skynder vi os lidt dernede. Smuts og smuts og jord. Og cobblestone. Sådan. Jeg skal ned og have det der jern, det er jo. For søren. Hop. Hvor er den af? Og der. Skal vi bare hoppe ned i noget vand? Er der noget vand eller så? Geronimo! Blup. Ej, nej. Håber fandme ikke, der er en creeper lige om lidt, mand. Så bliver jeg sur. Jeg kan høre den, jeg kan høre et eller andet. Ja. Der var du, din... Tager den. Flere venner, det vil jeg ikke gå ind og kigge efter. Vi skal derop. Skal vi have det der? Det der satans shit sådan der. Bum. Flot. Hvor fanden blev den anden af? Jeg fik kun én. What? Det giver også bare perfekt god mening. Ej, hvor er det også irriterende det der. Hold op. Okay, rolig. Hårdt meget bug der. Creeper, rolig. Nu det kommer fuck, det kunne du. Tag. Yes. Droppede den ikke noget? Hvorfor fik jeg ikke noget gunpowder? Det er træls. Sådan er lige vågner ud efter en creeper der, så. Nej. Det får du ikke lov til at få noget af. Nej. Ikke? Det er bare noget af det der. Og han der. Der. Labba. Nam. Og lidt i bacon også. Og der. Dut. Og dut. Og helt deroppe også. Og deroppe også, men hvad sker der? Så må vi bare... der er noget der, skal vi.
et stykke. Yes, fedt. Awesome. Nå, men så tager vi da bare lige lidt jord her, og så siger vi bare lige... Og der. Dum. Så gør vi sådan der. Og så tager vi noget... Sådan der. Og så siger vi... Og der. Så noget deroppe. Så tager vi noget kom derop. Så hvor meget har vi tid tilbage? Vi har... fint nok. Vi har omkring 5 minutter tilbage. Måske, haha. Det er måske er det 10 minutter, måske er det 15 minutter, altså. Så det ved jeg ikke. Måske, det kan være begge dele. Der er ingen sådan fast tid på, der hedder 4 minutter. Eller 4 minutter snakker om. Hvad hedder det? Der hedder sådan 20 minutter. Præcist hver gang. Det er det, der hedder. Det er sådan 10-15 minutter deromkring. Hvor er mit hus? Der. Det der. Jeg var lige ved skibugten. Fik også lige lidt zombie-hjerne der, det var da dejligt. Det vil jeg have lyst til. Jeg vil æde lidt af det. Det smager bare så dejligt med sådan noget hjerne, lidt blævret. Det er lækkert. Der er ikke noget bedre end det. Det er så dejligt. Nå. Inde i hus. Hvordan fanden var det så? Nå ja. Det er allerede færdigt. Og så ser vi noget ironing. Jeg har sgu nogle æbler. Lækkert. Det kunne jeg skulle sætte nogle torch ordentligt. Okay, jeg havde nogle. Tænkte lige, har jeg kun 2? Nej, det havde jeg ikke. Jeg havde 2 og 64. Så. Kan vi tage 4 mere. Pum. Og så sætter vi dem der. Og der. Men det er jo beautiful. Kæft for det smukt, mand. Så har vi en lille hus. Det kan vi ikke nej endnu. Men jeg tror jeg vil stoppe episoden her. Og sige vi ses i 4. episode af MN Lethals Let's Play. Jeg blev ved med at sige, hvorfor fanden siger jeg MN Lethal? Nå, det er nok fordi jeg hedder Mikkel Nielsen, men M Lethals Let's Play. Vi ses. Hej.